Hejsa og velkommen til den her unboxing video. Vi er i gang med at samle min fars computer igen. Egentlig mange af de samme dele som sidst. Det er en opgraderingspakke, jeg har bestilt fra Komplett. Fordi det er meget billigt, og min far behøver ikke noget hardcore, så der er ingen grund til at smide flere tusind efter, og især også nu, når ja, bare lige kom til at smadre det motherboard. Det var bare noget lort. Men, ja. Jeg har dog lavet en lille fejl undervejs. Jeg tror faktisk, det er det samme motherboard, som det, han havde i forvejen. Men af en eller anden mærkelig grund, så... Prøv lige at vente. Okay. Det kunne man i hvert fald ikke se på Komplett hjemmeside. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, den her processor har integreret grafikhalløj. Ellers så har jeg i hvert fald købt det her lille grafikkort til, som vi også kan installere. Ikke, min far skal ikke game og noget, og det her det er meget overkill, men det er sgu svært at få noget, der er billigere. Og ja, det her det koster lidt under 300, så det er til at leve med. Men lad os gå i gang med at unbox nogle af tingene. Lad os starte ud med motherboardet, så vi lige ved lidt, hvad vi har med at gøre. Det er et Gigabyte F2A75MD3H. Hold da kæft, det navn. Det skulle være et standard ATX motherboard. I kan lige se et lille... jeg ved ikke om det spejler sig for meget, men sådan her ser motherboardet ud. Det er sådan blot i det. Og her er der en masse reklamesluder med, hvad fuck det kan holde sig og sådan noget. Og det her, ja, det er designet til AMD-processorer, som I måske også kan se her. Og jeg vil generelt set sige, hvis man skal have en billig build, og man ikke behøver det mest hardcore, man bare gerne vil have noget power til nogle gode penge, så vil jeg faktisk anbefale AMD. Den, som min far havde i hvert fald, det er den samme processor, som han havde før, og den er faktisk rigtig, rigtig udmærket. Igen, så længe du ikke skal hardcore video reagere eller noget, så faktisk rigtig, rigtig decent. Men lad os få det unboxet, så kan vi lige se det lidt nærmere. Jeg ved ikke så meget igen om det her. Motherboard. Jeg ved heller ikke lige, hvor mange gigabyte RAM og alt sådan noget, det kan understøtte. Det er lige meget for min far. Forinstalleret 4 GB RAM i. Og mere har han sgu ikke brug for. Muligvis så har vi allerede en 4 GB liggende, men den er muligvis blevet brændt af. Munden ikke er det, men ja, vi kan jo måske prøve at sætte den i, jeg ved det ikke. Det er vel altid rart med mere RAM. Men ellers må vi bare nøjes med den 4 GB, det er også okay. Min far bruger altså ikke computeren til sådan noget helt vildt hardcore. Så er der nogle kabler her til harddiske, med SATA-halløj. Yes, der følger to med af dem. Og så er der vores IO Shield, hvor vi også kan se vores connector. Her har vi til lyd, og vi har til LAN, og vi har USB, og... Jeg kan ikke lige, hvad fuck det der er, det er faktisk lidt pinligt det der. Jamen, det finder vi ud af, men helt standard IO Shield. Og så har vi selve motherboardet. Og det kommer selvfølgelig en anti-statisk pose, fordi det skal vi jo passe på. Ja. Og nu får jeg sikkert masser af kommentarer på, at jeg ikke er det ordentligt. Okay, man kan sige, man skal jo passe på, det har jeg jo i hvert fald erfaret, man skal jo passe på sådan nogle her motherboard. Men man bliver jo også nødt til at holde et eller andet sted. Man kan jo ikke undgå ikke at røre det. Bare man passer på. Lige det her tape af. Men ja, det er rimelig standard motherboard. Det er ikke noget vildt overhovedet. Jeg tror ikke, at muligvis er en crossfire. Måske understøtter det. Men igen, det her det er heller ikke tænkt. Går i hvert fald ikke ud fra. Det er ikke tænkt til hardcore gamer. Det er ikke fordi, du kan jo nok godt gøre computeren god nok til det, du kan. Spille lidt og sådan noget. Også med det grafikkort, vi har købt. Min far kan godt spille lidt, men det gør han jo ikke. Men her har vi vores udgang. Vi har to USB 2.0. Vi har en PS2-connector. Vi har VGA, DVI. Don't know what this is.
Nå jo, det er for helvede de der skruer til DVI-kabel selvfølgelig. Så har vi HDMI. Mener det er optisk digital lyd. USB 3.0. RJ45 netværkskabel. Port. USB 2.0. Og også lyd. Jacksticks. Og det er nogle af dem, det ser ud. Der er 4 RAM slots i den her. Og så ligger processoren der. Så er der en masse andre sjove connectorer. Til SATA og så videre, så du kan sætte harddisk i. Og hvad du nu ellers lyster. Ligger vi det bare lige her, så kan jeg pakke det samme senere. Det er nok en meget god idé lige at pakke det sammen. Lige det første morgen, vi samler computeren. Vi ikke har alle dele lige nu. Men det gør jeg sgu efter, at jeg har optaget den her unboxing. Så er der RAM, og det her var det kun 4 GB. Det er DDR3, det er Corsair. Helt standard RAM. Jeg mener, det er 1600 MHz, det kører på det her, så faktisk okay. Ja, 1600 MHz står der. Jeg ved ikke, om der er nogen grund til, at vi pakker det, men det kan da være meget sjovt. Kan I se, hvordan sådan en... Altså, vi har faktisk en præcis liggende med en til, men mund den ikke også er blevet fuldstændig... Jeg tror ikke, vi skal... Det... Den er sgu nok smadret efter den omgang der. Det var også fuldstændig sindssygt. Det var bare det der motherboard, det knistede bare fuldstændig det. Men ja, jeg har selv sådan nogle Corsair rammer. De laver egentlig udmærket ram. Man kan sige ram og ram for det meste. Men du kan jo vælge at købe altså nogle specielt sindssygt bygget med sindssygt høje megahertz, hvis det er det. Mit det er bare sådan nogle standard 1600 MHz. Selvom dem her mine, det er bare sådan nogle vintage, eller hvad fuck de kalder det. Den her plombering er godt nok ikke nemmer for ikke. Nå, men det er i hvert fald Corsair XMS3, hedder de. Og det er bare sådan en enkelt stik på 4 GB den her. Og vidt jeg husker, så det der motherboard, det kan jo da sætte op til 16 GB. Det kan det vel. Jeg mener ikke, det kan understøtte mere, men det er også fint nok, altså. Ja, det er bare sådan en her. Sådan ser den ud. Så er vi kommet til processoren. Og det er som sagt en AMD. Jeg har aldrig selv haft AMD. Jeg er en Intel-mand. Men jeg kan så også sagtens se... nogle rigtig gode fordele ved AMD-processer. De er heller ikke nær så dyre. Jeg har så hørt, at de skulle blive lidt varmere, men det finder vi vel ud af. I hvert fald kommer min far til at have noget bedre airflow i sit nye kabinet, eller mit gamle. Og der er også mange, der har kommenteret, der skrev det på Facebook, at de synes, det var totalt at smide penge ud af vinduet. Det kan sgu godt være. Jeg kan på en måde også godt følge folk lidt, men det er bare sådan lidt... Altså, når jeg har brugt så mange penge på en gamer-computer, så... I hvert fald for mig, jeg kan kun sige, hvad der er vigtigt for mig. Så må den sgu også gerne se godt ud. Jeg kan ikke klare, at der er sådan noget gaffel lort, der bare smadrer hele designet af kabinettet. Det er altså et rigtig lækkert kabinet, jeg havde intet imod det. Men ja, jeg ville bare gerne lige prøve noget nyt. Så det var for åndssvigt at købe det samme kabinet igen. Betale 600 kroner for en fucking sidepanel. Og så det er deres køler. Det er sikkert heller ikke noget vildt. Det er sikkert sådan en lille bedre sag her. Ja. Så det siges. Det er vel... Hold da kæft, en lille. Sig mig, er de ikke også bare væsentligt mindre end dem, der følger med til Intel? Prøv at vente, jeg prøver lige at hente. Det var ikke så meget. Fuck, jeg epic failer. Der var kølepasta der selvfølgelig. Det var ikke smart. Okay. Jeg failer for hårdt lige nu. Men jeg henter lige min. Her er min boks til min Intel i7 3770K. Og jeg har faktisk blazen, fordi jeg er jo ikke bruger den.
I kan købe den her brugt. Ej, jeg har brugt den her i sådan cirka en måned, indtil jeg fik min vandkøler. Og jeg bestilte jo egentlig en vandkøler til at starte, men den var alt for stor, så... Ja. Her der er der sikkert også flypaste, men det står på den der måde. Ja, okay. Jeg kan i hvert fald godt se, den der til indtil den er større. Men jeg tror også, det er noget at gøre med, at det her det er til en i7 processor, som har væsentligt flere hestekræfter end den her, som også har kostet væsentligt mere, så det er nok derfor, det er sådan en lille bitte sag her. Yes. Men ellers kan man jo altid få noget andet, men jeg tvivler på, at min far vil gøre det, men... Hå! Der følger jeg klistermærke med. Det kunne næsten være sjovt at sætte på mit kabinet, så jeg er i AMD. Ej, det har jeg ikke. Jeg har brug for en til. Lige meget. Men det er sådan her, processen ser ud. Nu er bare lidt større processer. Ej, det er sgu det samme som... Den er... Altså, jeg kan sgu ikke finde ud af, om den faktisk er større eller mindre. Den er en... lille, måske en lille smule større end den der til i7. Den, min i7 i hvert fald. Men ja, same. Ligner hinanden jo. Det her, det er... til alle de der tekniknørder, der gerne lige vil. Det skal også siges, at jeg kommer til at virke som en total idiot. Også lige før med det der kølepasta. Jeg er ikke nørd overhovedet. Jeg synes bare, det er interessant. Sådan noget her. Nu lyder mega fail, men... Ja. Det er en 3,6 GHz dual core processor, vi har med at gøre. Nej, 3,4 fail. 3,4. Som så kan overclockes, eller i hvert fald der står max turbo op til 3,6, så... Men min far vil nok aldrig overclocke igen. Skal man nok have en vandkøler, eller i hvert fald et eller andet bedre køling end det her, da det er meget småt, men ja, det er fint nok. Helt okay processor, ikke noget der. Igen. Jeg kan kun sige, at den virker rigtig godt til... Altså, hvis du ikke skal bruge det til en hardcore, kan jeg ikke sige noget dårligt om den proces, så er den faktisk rigtig, rigtig god. Nå, så er der grafikkortet. Det er sådan her lille satan. Og jeg tænkte, nu når jeg alligevel har taget en AMD-processor, så why not ikke også køre med noget Radeon, for det ligesom spiller sammen. Så jeg har taget et AMD AT Radeon RS450 grafikkort. Det er et grafikkort på 1 GB, det der er 3, det er faktisk rimelig meget i forhold til hvor småt det er, det er sådan en lille satan. Og så er det så MSI, der har lavet hele det her kølingssystem, eller hvad fuck du vil kalde det. Så det er MSI, jeg har taget. Og det er Windows 8 kompatibel. Det er lige meget, for min far bruger Windows 7 alligevel. Men ja, det er sgu nok cirka lige så kraftfuldt, eller på niveau, i nærheden af det der sidder min... MacBook. For det der sidder med MacBook, det er G, det der 5, som er den nye RAM-type. Det er det en lidt ældre, det der 3, den kører med, G, det er 3. Men ja, meget lille grafikkort. Skal vi igen lige passe på med alt det her anti. Og det er bare PC Express, mener jeg, det kører på her. Hvor du bare plukker det i her. Det er noget en lille satan i forhold til det, som jeg har. det tør fandme siges. Det, jeg har min, det er bare... Det er bare helt vildt så stort der. Især i forhold til det her, det er... Altså... Cirka på størrelse med min hånd, ja. Nu skal jeg igen lige passe på. Jeg kan også se, det er meget simpelt konstrueret. Det er nok heller ikke ligefrem det sådan store kølings og alt muligt pis på. Men det er heller ikke mindst som, at du kan køre de mest hardcore spil med det her. Du kan nok godt køre lidt, men du skal nok ikke regne med, at du kan sådan det helt store. Men det er vel okay. Det svarer vel lidt til det, der er en bærbar. Ja, det er lidt større. Prøv at derud fra, jeg ved det ikke. Jeg kan høre, hvor meget jeg ved. Men ja. Det er ikke noget vildt. Mange vil sikkert grine af det her, men... Seriøst, min far, hardcore gamer? Ah, tror jeg ikke lige, han er. Derfor tror jeg bare det. Det kostede heller ikke så meget, det her grafikkort, det kostede lidt over 300, så det var heller ikke så galt.
Så er der også noget IO Shield til grafikkortet. Det er faktisk meget imponeret, at de faktisk har skrevet MSI her på siden. Det er sådan lidt fedt lavet egentlig. De har lavet sådan lidt reklame. Så er der en quick user guide i farver. Og så er der en driver halløj, som nok bare bedst kan betale sig ind på nettet. Så får man jo den nyeste version. Og så er der det her, der er her. Som også er en pisse lort. Ja. Eller en reklame lort, sikkert. Ja. Og bare rolig. Den er også kompatibel med Windows 7, som min far egentlig også kan bruge. Så. Jeg kan altså ikke glemme det, at jeg vil købe pasta. Den er altså ikke god. Nå. Det var epic fail. Ja. I kan nok godt se, at jeg ikke er sådan hardcore computer ekspert. Det bliver noget af en lang video, det her. Jeg håber, I kan lide det. Jeg tror faktisk, at det bliver lidt sådan en video, lidt ligesom Robin laver, hvor jeg ikke klipper i det, fordi... Hvorfor? Det er sgu også en charme. Jeg laver sådan en ud i en. Ja. Jeg ved sgu ikke, om vi kan vise den. Nej, jeg tror bare, vi må stoppe. Jo, jeg kan måske lige hurtigt vise, hvad jeg har købt. Som jeg også skal installere min i morgen. Det er en NZXT. Sentry 2. Eller Sentry 2, det kan jeg ikke sige. Det er sådan en bitte. Okay, så tager jeg bare manuelt. Fan controller med touch. Hvor du simpelthen kan styre, hvor varmt det er i din kasse. Og ja, jeg købte sgu egentlig mere den her sådan lidt. Fordi jeg synes, det er lidt sjov gimmick. Ser lidt fancy ud med touch, du lige kan trykke på. Og så kan du jo også... ligesom sørge for, at det ikke bliver helt sindssygt varmt i din kasse, men ja. Altså, jeg vil sige, generelt set, så giver det nok først mest mening, når at, du har to grafikkort eller noget andet, men jeg synes sgu, den var meget sjov. Ja, faktisk, så i det kabinet, jeg købte, der er faktisk en skrevet fan controller, så den er måske lidt overflødet, men den er da meget sjov. Så den købte jeg sgu nok lige. Den koster faktisk så meget som det her, sådan cirka, så... Jeg siger, der får du nok lidt mere for pengene her, men jeg har jo allerede et rigtig godt grafikkort, så ingen grund til at købe sådan et crappy et her. Men ja, hvad kan jeg ellers sige? Hurtigt, afrundingsvis, jeg har også købt en Noctua NF F12 fan, premium fan, og jeg er meget fan, sjovt nok, af Noctua. De laver nogle rigtig, rigtig fede laser, som ikke larmer særlig meget, som er ret stille, og som faktisk også performer rigtig, rigtig godt. Kan jeg klart anbefale, de er også ret dyre i forhold til andre, men de er sgu de ekstra penge værd, det synes jeg sgu. Nu har jeg selvfølgelig ikke prøvet så mange andre ellers, men det er i hvert fald noget bedre end alt det der, der følger med som standard på kabinet og sådan noget. Helt klart anbefalelser. De laver mig heller ikke særlig meget. Jeg bruger faktisk to Noctua fans til min vandkøling, og det fungerer skide godt. Ja. De er ikke helt lige så effektive som dem, der fulgte med som standard til min Corsair H80 i, fordi at... altså, de er ikke helt lige så effektive, fordi at... det er de bare ikke. Men til gengæld så larmer de mindre, og det får heller ikke vandkøleren til at blive sådan sindssygt varm. Men den bliver lidt varmere, så... Det er sådan lidt, hvad man er til, men jeg vil gerne have en stille computer, så kan jeg godt leve med, at den ikke er minus 47 grader. Så længe den ikke kommer op på de der 60, 70, 80. Ja, så er jeg sgu glad nok. Yes, men det var en mega lang unboxing. Jeg ved ikke, om jeg har klippet det. Det kan I nok godt se, når videoen er ude. Sjovt nok. Men jeg håber, I nød det i hvert fald. I næste video, der bliver det samling af min fars computer. Og i næste video igen, så bliver det samling af min, bare det nye kabinet selvfølgelig. Så vi ses. Hej hej.